Grundtvigs indflydelse på dansk identitet, selvforståelse og åndsliv er enorm. Manden bag næsten en tredjedel af salmerne i den danske salmebog har meget godt på samvittigheden. Ja, måske endda selve grundtanken bag den socialdemokratiske forestilling om velfærdsstaten. Billedligt talt var sammenknytningen mellem Grundtvig og socialdemokratismen i hvert fald tydelig, da den forhenværende socialdemokratiske statsminister Anker Jørgensen i 2016 blev bisat i Grundtvigskirken i København. Rustvognen bevægede sig ubesværet gennem en flagallé af røde fagforeningsfaner, og selv Lars Løkke Rasmussen blev set synge med på "Når jeg ser et rødt flag smælde". Men der var ingen socialdemokrat og velfærdsstatsteoretiker gemt i Grundtvig. Det fastslår historiker, Grundtvig-ekspert og lektor ved Saxo Instituttet på Københavns Universitet, Jes Fabricius Møller. Det kan med meget stor sikkerhed konstateres, at Grundtvig var imod næsten enhver form for offentlig forsørgelse. Og det gav han meget klart udtryk for, da den såkaldte forsørgelsesparagraf var til diskussion i den grundlovgivende rigsforsamling. Han var imod. Punktum. Forestillingen om Grundtvig som tilhænger af en form for fordelingspolitik hægter sig op på sølle to linjer i forfatterskabet, nemlig sangen "Langt højere bjerge" fra 1820. Og linjerne lyder: "Der har i rigdom vi drevet det vidt, når få har for meget og færre for lidt." Og det er socialisme omsat til poesi, som Martin Andersen Nexø omtrent lige sagde. Og man kan godt forstå, at rigtig mange har grebet de to linjer, fordi det siger det hele. Men det er altså linjer, der er trukket ud af kontekst. Alligevel kan man ifølge Jes Fabricius Møller godt forklare, hvordan forestillingen om Grundtvig og grundtvigianismen, som den udvikler sig i tanker og bevægelser i anden halvdel af 1800-tallet, er blevet integreret i en velfærdsstatstanke. I Grundtvigs sidste leveår og efter hans død blev de grundtvigske tanker og især grundtvigianerne mere og mere integreret i samfundet. Venstre, det klassiske grundtvigske parti, blev regeringsbærende fra 1901. Og langsomt blev Grundtvigs tanker om folkelighed, om uddannelse, integreret i store dele af samfundet. Og der er en tanke, som er vigtig, nemlig hans forestilling om folkelighed. Altså at værdierne i samfundet gror af det folkelige, og der skal en folkelig integration til. Og det er jo sådan set, kan man sige, er velfærdsstatens skjulte platform. Fordi velfærdsstaten jo ikke kun handler om penge. Velfærdsstaten handler om, hvad vi i dag kunne kalde national solidaritet. Folkelig sammenhængskraft, hvad vi nu vælger at kalde det. Og det er det klister, som holder velfærdsstaten sammen. Det vil sige, ideen er ikke Grundtvigs, men man kan godt forklare, hvordan ideen er vokset frem af det grundtvigske. I 1930'erne blev koblingen mellem grundtvigianske og socialdemokratiske tanker dog ret eksplicite. En af hovedarkitekterne i tilnærmelsen var socialdemokraten Frederik Borgbjerg. Frederik Borgbjerg var tidligere redaktør af den socialdemokratiske avis, partiavis. Han var formand for Folketingsgruppen og var altså den store kanon. Og så var han selv erklæret grundtvigianer. Altså, det vil sige en ret sjælden socialdemokrat i virkeligheden, fordi socialdemokraterne jo ideologisk set var internationalister, de var materialister og de var ateister. Og hvorimod grundtvigianerne i sagens natur var kristne, og så var de som regel nationale, og så boede de på landet i modsætning til arbejderne. Og han gjorde det for eksempel på Grundtvigs 150 års fødselsdag ved en fejring, så sagde han to ting i 1933. Han sagde for det første, at det var Grundtvig, der havde immuniseret os mod nazismen, og for det andet var han ophavsmand til velfærdsstaten. Og så citerede han netop de to linjer fra "Langt højere bjerge". Og det var ikke det, der gjorde det, men det var, han var så betydningsfuld, at det var et signal. Og det var samtidig med, at Socialdemokraterne skiftede strategi fra at være et klasseparti til at være et folkeparti. Og så begyndte de ligesom at gøre indhugst i det grundtvigske folkelighedsbegreb og inddrage det i socialdemokratismen. Også fra mere intellektuel kant var der forsøg på at forene Grundtvig og den socialdemokratiske idé. Professor i kirkehistorie Hal Koch var varm tilhænger af Grundtvig og holdt i efteråret 1940 nogle meget velbesøgte forelæsninger om Grundtvig, der bidrog til at skabe en national vækkelse blandt danskerne under 2. verdenskrig. Hal Koch blev socialdemokrat,
Og han er siden, skal vi sige, efter krigen blevet skrevet ind som en af de store formidlere mellem grundtvigianismen og socialdemokratismen. Det, der er problemet med den specifikke tolkning af Hal Koch, det er, at han ganske vist var grundtvigianer og socialdemokrat, men han var det ikke samtidig. Så han skelnede selv mellem de to ting. Der kan man sige, at han i eftertiden har tjent som en af hovedfigurerne til en sammentænkning af de to, men det er altså uden at han selv har gjort sig fortjent til det, om jeg så må sige. I virkeligheden handler koblingen mellem socialdemokraterne og Grundtvig mest om, at socialdemokraterne havde og stadig har brug for at finde noget hos det nationale ikon, som de kan lide. De liberale var og er vilde med hans frihedsidealer, de konservative med hans tanker om det nationale. Socialdemokraterne, ja, de må så forsøge at finde de idéer hos Grundtvig, der rimer mest muligt på den omfordelende velfærdsstat. Det interessante er, at alle vil have en bid af Grundtvig. Selvom det for så vidt er enormt svært at læse Grundtvig og forstå meget det, han skrev, så vil alle gerne bruge ham. Og det er noget af det, der er vanskeligt at forklare. Hvordan har han fået den her rolle her? Men det, man kan sige, det er, at i Grundtvigs enorme forfatterskab, der jo strakte sig over næsten 70 år, er der så mange forskellige synspunkter, så mange citatvenlige godbidder, og endda nogle gange modsatrettede synspunkter, at alle kan slå op i Grundtvig og finde noget, de kan citere og tage til indsigt for deres eget synspunkt. Så derfor er der noget til folkesocialisterne, noget til socialdemokraterne, de radikale og konservative og Dansk Folkeparti. De kan alle sammen få et stykke af Grundtvig. Og hvilken af Grundtvigs mange citatvenlige godbidder holder Grundtvig-forskeren Jes Fabricius Møller så selv mest af? Jeg har et yndlingscitat af Grundtvig, som han ganske vist ikke har sagt så kort, men samtidig bliver man ligesom nødt til at hjælpe ham på vej. Og det er, at man kan ikke både være oplyst og gennemsigtig. Det vil sige, at der skal være noget smuds på ruden for, at man kan se den. Eller for menneskets vedkommende. Man kan ikke gennemløse et menneske til fuldstændig klarhed. Vi forbliver gåder for hinanden.